I stiller bare spørgsmål undervejs, hvis det er. Og det er jo sensorisk træning, vi skal snakke om i dag. Det var et system, jeg startede i 1998, der hed det noget andet. Der kaldte jeg det Sankt Dans og Slagsmål. Så kørte jeg det i 4 år, og så tænkte jeg, nu bliver jeg nødt til at lære noget mere. Fordi jeg havde en idé om, hvad det var. Jeg skrev faktisk den her bog, Sankt Dans og Slagsmål, inden jeg nogensinde havde undervist i det. Så jeg anede ikke, om det kunne lade sig gøre, det jeg skrev. Men det var ment som en skoleform, man siger, hvis formålet er, at børnene skal lære noget, så bliver vi nødt til at lære dem at lære, før vi lærer dem alt muligt. Det er fuldkommen naivt at fylde på med skolefærdigheder, når de ikke kan opfatte det, så fylder man mere på af det samme, som ikke virkede første gang. Ikke? Ligesom at trykke hårdere og hårdere på en speeder på en bil, der ikke har nogen hjul. Så jeg har haft meget samarbejde med undervisningsministeriet, som var interesseret i mine systemer, men da de først fandt ud af, at så skulle der laves noget om, så var de selvfølgelig mindre interesserede. Jeg har arbejdet med 4 undervisningsministre, så I kan forestille det over en ret lang periode. Og dengang handlede det så om at sige, jamen hvad er det så, det består af det, at lære? Fordi vi er godt klar over det, det går gennem sanserne. Men hvis man træner sanserne, sådan aktivt sidder og læser hver nat, så bliver øjnene dårligere. Så hvad er det for en sansning, som ligger bag ved de fysiske sanser? Hvad er det, der ligesom åbner os ud mod verden? Og efterhånden, som jeg tænkte det igen, så kunne jeg se, jamen der er ikke noget vigtigere end sanser. Sanserne definerer vores jeg. Hvis vi siger, hvem er jeg? Jeg er Martin. Nej, det er du ikke. Det er et navn. Nå, men jeg er maler. Nej. Hvad var det, før du blev maler? Jamen, så jeg før helt anderledes ud. Hvornår begyndte jeg at blive Martin? Hvor stor var jeg? Og hvad var jeg før det? Ikke? Så man har jo et jeg. Den eneste grund til, man ved, man har et jeg, for det er vi alle sammen enige om, det er, fordi vi kan mærke det. Det er ikke en trossag. Vi kan faktisk mærke, at jeg er jeg. Så uden sansning, intet jeg. Så er der vores virkelighed. Hvad er vores virkelighed? De farver, vi ser, indbildning. De former, vi har, ja, det står til et samme molekylstruktur her og her. Så om det er hårdt eller blødt, gør ingen forskel. Så det, vi kalder substans, det er egentlig ikke substans. Og det, vi kalder partikler, er faktisk bølger, der kollapser til partikler, når vi kigger på dem. Det var Niels Bohr, der fandt ud af det for over 100 år siden. Og vi har stadigvæk ikke forstået, hvad han mener med det. Men det betyder, at vi samarbejder med virkeligheden. Vi konstruerer virkeligheden, mens vi lever. Og den forms af vores frekvens. Vores elektromagnetiske frekvens former den virkelighed, vi går i. Så vi skaber vores omgivelser, vi skaber vores interaktioner, så der er ikke noget, der hedder, at man er offer for noget. Det kan ikke lade sig gøre at være offer. Det skal man jo passe på med at sige uden for sådan en kreds som denne her, der kan forstå det, fordi det lyder meget skræbt af folk, der er ude for forfærdelige ting, selv skulle være skyld i det. Der er ikke noget, der hedder skyld. Der er udelukkende noget, der hedder interaktion. Man interagerer med hinanden, og lad os så tage udgangspunkt i, at vi interagerer, og forstå, at vi er en gruppe, fordi vi er virkelig kun én bevidsthed. Det er også sådan noget, man kan sige i denne her kreds, uden at folk falder ned af stolen. Der er kun én bevidsthed. Vores individstruktur er en eller anden form for leg eller illusion, men dybest set kan vi ikke trække os ud af helheden, fordi helheden er en enhed. Og en af udtrykkene for enheden er universet. En af udtrykkene for enheden er tid og rum. Det er det, vi kalder tredje dimension. Ikke? Så gennem årene, efter jeg nedlagde Sankt Dans og Slagsmål og tænkte, jeg bliver nødt til at lære noget mere om det her. Tog jeg 10 år, hvor jeg studerede alt muligt. Jeg var i Kina, jeg var alle mulige steder og udviklede både mine kunstneriske og mine sådan mentale evner. Og så i 2012 startede jeg igen. Og der hed det så sensorisk træning. Så det system har 10 års jubilæum, fordi det var faktisk 2013, hvor holdet gik i gang. Og det andet system har 25 års jubilæum. Så det er jo en stor dag for mig, eller et år for mig i år. Og da jeg så startede det igen, så var det udelukkende baseret på abstrakt træning. Sankt Dans og Slagsmål er de ældste udtryk, mennesket har haft. Det må jeg heller lige skrive op. Uanset hvilken kultur, hvilket sted i verden, så har de sunget, danset
og sluges. Og det gør vi stadigvæk. Det definerer stadigvæk vores kultur, ikke? Popsang, discodans og militær. Det er det, vi kan defineres ved. Nu er det bare tomt, ensomt, uintegreret og ligegyldigt. Destruktivt, faktisk. Men i gamle dage holdt det samfundet sammen. Så med sensorisk træning, det gik det op for, hvis vi træner sanserne, så kan vi lære, ligesom børnene i skolen. Og livet handler jo i tredje dimension om at lære, fordi vi har tid. Så hvis ikke vi bevæger os gennem tiden og udvikler os, så vil vi sige, at vi har spildt tiden. Det er lidt noget pjat. Men her i tredje dimension, der drejer det sig om at lære noget. Fordi det er det, der er legen. Virkeligheden ved det alting. Så for at kunne få noget ud af tredje dimension, må man trække fra de andre dimensioner. Så det er noget, der er gået op for mig relativt nylig, at vi trækker fra fjerde dimension. Så nu siger tredje er her, der er vi alle, der kan man slå sig. Det er den, det er den hårde. Så trækker vi fjerde dimension ind i tredje dimension. Fjerde dimension definerer jeg som et drømmelag. Det vil sige, at vi har mange af de samme ingredienser som i tredje, men de er ikke i tid og rum. Og det vil sige, at de er plastiske. De er til debat. De er udgangspunktet. Hver gang en ingeniør får en idé, så trækker han fra fjerde dimension. Det vil sige, den stol er lavet i fjerde dimension. Så den trukker ned i tredje dimension. Kunstnere især trækker jo fra fjerde dimension. Hvis ikke de gør det, så bliver det bare ikke kunst. Så er der ikke mere at sige til det. Så fra fjerde dimension kan vi hente de fleste ting, når vi gør det ubevidst. Kunstneren måske går ned til grunden ud i en skov i dagvis for at blive inspireret. Hvis vi skal drømme, så skal vi lige sove. Men med sensorisk træning, der træner vi os op til at kunne hente de ting løbende, for uudtømmelige kilder hele tiden. Der er ikke noget, der hedder vent på en inspiration. Den er der bare. Og når man går ind i det her felt, kan det i starten være voldsomt forvirrende, fordi der præsenteres tusindvis af idéer, som alle sammen er gode. Og som nogen burde udføre, men det behøver ikke være mig. Jeg har aldrig stået og ventet på noget som helst, når jeg har skulle male eller lave musik. Det kommer lige på stedet, og det kommer hurtigere og hurtigere med årene. Så fjerde dimension er en uudtømmelig kilde, og nu har vi tømt alle andre ressourcer på jorden. Ikke? Nu bliver vi nødt til at gå derind. Hvad så med de andre dimensioner? Henter vi også noget derfra? Femte dimension definerer jeg som det sted, hvor man oplever alt som et. Det vil sige, alt er et, og det er okay. Det vil sige, alt er så godt. Det var det, Martinus sagde. Ikke? Alt er så godt. Ja, det er det mange mennesker, der har oplyst, de vil sige det samme. Nej, det er alt, der, som det skal være. Ja, hvad med alle dem, der sulter og kriger? Det er, som det skal være. Jamen, det må du lige forklare. Ja, kom her ind i femte dimension, så kan du mærke det selv. Ikke? Så for sådan en person som mig, det er kedeligt derinde. For der er stille. Og jeg er vild. Og der er heller ikke noget at lave, fordi alting er, som det skal være. Så hvorfor skulle man lave noget nyt? Så kommer så sjette dimension, som er den, som mange gennem tiden har defineret som ond, fordi den piller ved skaberværket. Når man har et perfekt, et perfekt harmoni i femte dimension, så går sjette dimension ind og laver noget nyt. Det vil jo betragtes som en forstyrrelse. Lad os sige, det er Gud, eller vores sådan ligesom Gud-bevidsthed, sidder i femte dimension og siger, alt er perfekt. Så kommer der noget nyt. Bliver åbnet et nyt rum, og der bliver bygget tårn. Sådan noget. Det er det, femte dimension har forstyrret gennem årene, og man har defineret det som ondt. Fordi hvis det ikke står i Bibelen, så findes det ikke, og så skal det ikke findes. Det er jo den definition, alle religioner har haft. Hvis ikke det allerede er her, så skal det heller ikke være her. Og en stor del af mit liv har været fuldkommen mysterium, men specielt den del af, at hele tiden laver ting, der ikke har været der før, og bliver mødt med modstand. Selvom det er indlysende rigtigt, så bliver jeg mødt med modstand. Jeg har hele mit liv gået forrest og fået tæv for at sige ting, som er fuldkommen indlysende, men som bare ikke var der i forvejen. Så dem, der tager stunt-systemet videre med succes, det er mine elevers elever. Jeg startede stunt i Danmark. Der var ingenting. Sammen med min bror, men det var mig, der udviklede systemet. Det var mig, der udviklede pædagogikken. Jeg underviste på stuntskolen i 15 år. Jeg har udviklet nye principper for utrolig mange forskellige ting. Jeg har arbejdet flere år med ørkenbeplantning, og det er jo det eneste, vi kan redde verden med, det er beplant Sahara. Så er der mad til alle og fred og fordragelighed i Afrika. Ikke? Det er simpelt. Alt det i virkeligheden er meget simpelt.
Men lige præcis de simple ting er der ingen, der vil have med at gøre, fordi de forstyrrer. Ah, fordi vi gør noget, der ikke har været der før. Der er en masse mennesker, der tænker, hvor bliver min magt så af? Hvor bliver mine penge så af? Hvem har brug for at købe mit vand, hvis der er vand i et Sahara? Sådan noget. Ikke? Så 6. dimension er en ingrediens her også. Men det, der er sværest ved det hele, det er, at når det kommer til 3. dimension, så skal det have gestalt. Det skal blive fysisk. Det skal blive til krop. I siger lige, hvis jeg kører ud af en tangent, for det har jeg tendens til, ikke? Hvis der er noget, jeg gerne vil have uddybet, så siger det undervejs, okay? Så de store tanker er jo blevet tænkt masser af gange gennem årtusinderne. Og nogle gange er de heller ikke rigtig forstået, fordi de bare er for store og for mærkelige. Og grunden til, at de ikke har sat sig igennem, er, fordi de ikke har fået krop. De er ikke blevet placeret i tid og rum. Og jeg har lagt mærke til, at det for mange mennesker er meget nemt, efter lidt træning, at sætte sig, lukke øjnene og skabe alt det, man gerne vil skabe. I ånden. Ikke? Sindet og i ånden. Og man vender sig til det som dejligt pusterum, og det fungerer. Og man kan faktisk gøre det på hinanden. Man kan bringe hinanden i den tilstand, og så kan man holde en hel masse om det. Men udfordringen nu er jo, at den går ikke længere. Nu skal den manifesteres her og nu i tid og rum. Og ja? Det er jo lige den her sektoren der. Ja. Skal det forstås sådan, altså, at det, selve det skaberrum der, ikke? Det forbudte, kan det være nu, ikke? Det er stadigvæk i ånden, som du kalder det der i 6. Og så skal det ned i 3. dimension og fysisk gøres, ikke også? Jo. Ja. Men du kan jo også bare komme med sådan en tanke der, ikke? Ja, så vil du blive brændt på bålet for 500 år siden. Ja. Bare fordi den er anderledes. Ja, jeg kender det. Det skal ikke. Ja, de fleste her er sikkert blevet brændt på bålet et par gange. Hvad siger du? Ja, det får mig nemlig til at tænke på, hvordan du møder den modstand. Altså, er det noget, om du møder? Altså, da jeg var yngre, så opsøgte jeg den, fordi ja. Jeg bare var sådan... Så hvis folk var for enige, så gik jeg en anden vej og støtte hovedet ind i noget andet. I dag kan man jo lukke munden på folk og bare kalde dem konspirationsteoretikere, eller Putin-propagandister, eller et eller andet andet. Så lukker man munden, eller man tager deres profiler ned. Men før i tiden, der kunne jeg godt bare blive ignoreret, for eksempel, eller blive... altså, jeg springer også mellemregninger over. Så det har nok været mit problem før i tiden. Jeg forklarer det ikke ordentligt. Men... jeg ved ikke, jeg synes bare, at det der brydningsfelt mellem nyt og gammelt har været interessant. Så hver gang, at jeg har fået nogle følgere, og de har sagt, det kan vi godt, det vil vi gerne. Ja, hvornår skal vi i gang? Så siger jeg, det er ikke helt sådan. Og så tager jeg det et skridt videre. Ikke? Så mange gange har jeg også opsøgt, når jeg ser tilbage på det, med en vis afgangse måske, opsøgt det, som var mystisk, og som jeg selv kunne lære noget af. Ikke desto mindre har det givet mig interessen for at læse trends, læse mønstre, se hvor en tid bevæger sig hen, og så foregribe de udfordringer, der er på vej. Ikke? Altså, jeg lavede et stort projekt for Undervisningsministeriet i omkring år 2000, hvor der handlede om at hjælpe unge på Nørrebro, sådan så de ikke havnede i kriminalitet. Men det var ret radikalt, altså vi lavede nogle forsøg, hvor vi tog alle bord og stole ud af klasseværelserne, og så arbejdede bare på gulvet og med teater og musik og lyd og bevægelse osv. Det var afsindig effektivt. Og de andre lærere kom fra de andre klasser og sagde, hvad har I gjort ved dem? Hvordan er de blevet så gode? De blev bedre fagligt af det. Mm. De åbnede ikke en bog. Deres parallelklasse sad og læste i 2 måneder, og de blev bedre af dem, der ikke læste. Mm. Fordi i virkeligheden ved vi, at de meste af de forvejen, det meste af det, vi får at vide i skolen, har vi allerede fået at vide. Mange gange. Men vi glemmer det, fordi det bliver skubbet over usynlige steder i vores hjerne. Ikke? Og det endte med, at jeg fik virkelig mange tæsk for det der projekt, fordi det blev lavet en dokumentarfilm om det, som fremstillede det meget sådan overfladisk. Så det fik jeg faktisk sådan lidt et chok over. Jeg fik også lidt nedtur. Jeg tænkte, det kan jeg kan ikke. Jeg dur ikke til sådan noget. For jeg kunne se, dem, der klarede de der ting, det var folk, der var meget mere almindelige, meget mere moderigtige i deres tilgang. Mm. Og sådan er det faktisk stadigvæk.
Ja. Det var da en total øjenåbner. Altså, burde det være for dem, der har... Ja, altså, jeg siger jo... jeg siger igen lidt arrogant, at hvis det var blevet fuldt, havde der ikke været kriminalitet på Nørrebro. Og de stakkels unge der havde haft et liv, ikke? For mange af dem var sindssygt begavet. Men jeg sagde til dem, hvem skal undervise jer? I kan slet ikke høre efter. I kan larme og skrige op og slås og alt muligt. Så det første, jeg gjorde, prøvede bare at lære dem at følge den indre ro. Ikke? Og de tog ikke engang lukke øjnene i starten. De var så kamporienterede. Ikke? Det er et sidespring. Men, og det skal heller ikke handle om, hvor synd det er for mig. Men det er bare for at sige, at hvis man har den interesse for at gå ind i det ukendte, så vil man altid havne samme sted som dem, der brændte på bålet i før i tiden. Ikke? Og det må man jo så bare tage med, og så må man sige, så lad være, eller så gør noget andet, ikke? Men det er det, der er interessant ved at åbne sanserne. Det er jo det, det handler om her. Åbne sanserne, så mærker man jo alting. Og så vil man ikke kunne undgå at tage udgangspunkt i det, som man synes er indlysende, med åbne sanser. Hvorimod, al vores adfærd omkring cigaretter og alkohol og fastfood gør sådan her med sanserne. Det lukker dem inde i nogle snævre rum, og det er derfor, de stimulanser er så populære. Så kan vi overskue det, så kan vi klare det. Prøv at tænke på folk, der ryger. De ryger altid mere, når de er glade, og mere, når de er ked af det. Fordi det er ekstremerne, man prøver sammen med. Hvorimod de stimulanser, eller hvad man kalder det, stoffer, som udvider, de har jo været forbudt og set ned på i tusindvis af år. Men nu kan de komme igen. Er der med til det? Gild den der revival for psykedelia. Ja. Helt ekstremt. Man kan nærmest ikke møde en person, der ikke har prøvet ayahuasca-trip. Ikke? Jeg har også prøvet det en gang, men jeg synes, jeg vil hellere gøre det uden. Altså, jeg vil nå de tilstande uden så meget, jeg kan, for så ved jeg, det er relevant for mig. Mm. Når vi kan godt forestille dig med meget åbne sanser, man går ind i det der, så er det voldsomt. Mm. Så ayahuasca præsenterer ligesom hele junglen og hele historien for en. Det behøver man måske ikke. Meget godt at prøve det et par gange. Bare for at vide, det eksisterer. Nå, en anden ting, som definerer det her system. I må lige sige til, at det er stille kedeligt, ikke? For det er jo meget, meget teoretisk, det her. Det er fantastisk spændende. Det er rigtig godt, og det er rigtig relevant. Og netop i utroligt, jeg synes jo, som du var inde på også, at det er ufatteligt her i 2023, at det er stenaldertilstanden rent mentalt et eller andet sted, ikke? Men vi er på vej. Og nu har du så arbejdet sammen med så mange... minister, som har inden for de områder, ikke? Altså, det burde da bare være blevet klogere. Ja. Jeg blev faktisk gode venner med Margrethe Vestager. Mm. Hun skrev en meget sød anbefaling til mig, men der var intet at gøre. Mm. Hun skulle ikke rokke et komma. Nej. Jeg har jo også tænkt på sådan noget som meditation. Det burde jo ske helt på børnehaveklassen og være obligatorisk i hver eneste år, man kommer op igennem uddannelsessystemet. Ja. Fordi så havde vi ikke måske alle de problemer i dag. Men nej, men problemet... Men man kan jo bare blive ved, ikke? Altså... Jo, men de kan se, hvordan alt det, der maner til eftertanke, er lige så stille og roligt fejet væk fra vores kultur. Fordi hvis vi får eftertanke, så vil vi meget hurtigt komme i kontakt med det, vi savner. Og det, vi savner, er for en stor del det, som samfundet ikke kan give os. Det er stillhed, det er mørke, det er indre ro, det er tryghed, det er fællesskab. Det er en form for individuelt valg og så videre. Det kan vi ikke tillade os. Hvis man nu står som politiker, så må man jo indrømme, at de har ikke så meget magt. Altså, der er 70% af lovgivningen eller mere, bliver lavet i EU, og resten bliver bestemt af NATO og WHO og sådan noget. Så man siger, de ting, de kan flytte på, dem vil de ikke meget gerne flytte på, så det ser ud, som om de flytter store ting. I virkeligheden, så flytter de ingenting. På finansloven for eksempel er det meste vedtaget i forvejen. Men det, som skolen og hele samfundet går på, det er, at du vokser op, og så bliver du skatteborger. Du skal blive en god skatteborger, det vil sige, at du skal tjene relativt mange penge. De vil gerne hjælpe os med at tjene penge, for så betaler vi meget skat. Når vi betaler meget skat, så har vi råd til at betale de børnehavepædagoger, som passer vores børn, mens vi er på arbejde. Jeg kan se, det er sådan et lukket catch 22, der siger, jamen hvis vi nu ikke giver på arbejde, kunne vi passe vores børn, så vil det ikke koste noget. Så kunne vi have dem i gamle dage, for ikke så længe som faktisk, da jeg var barn, der kunne man forsørge en familie med én indtægt. Så gik den ene derhjemme, og det var selvfølgelig synd, at det var kvinde, det kunne man jo så bytte rundt på. Men det, at én får lov at gå hjemme, det er vidunderligt. Jeg går hjem. Jeg er hjemme hver dag. Men det har også jeg går tur med hunden og fodrer hønsene og hygger mig med mine børn, når de kommer hjem fra skole. Hvad de jo så også kunne gøre meget tidligere, hvis det var, man behøver ikke gå i skole i 6 timer. Jeg gik i skole i 3-4 timer, da jeg var barn.
Hvad vil du sige? Jeg sagde bare, at jeg synes også, der er begyndt at komme en ny tendens til, at mange familier, så kan man sige corona eller ej, men det har gjort et eller andet, fordi der er mange, der er blevet opmærksom på, at det faktisk giver meget værdi, at den ene part kan gå hjemme. Og der er det jo ofte manden, der nogle gange også tager de her valg, og bliver mere legalt. Og så kan jeg ikke være med at tænke på, jeg synes tit, jeg havner i den der med også at få de der verbale tæsk der, fordi jeg er i en inklusionsbørnehave, hvor vi har 20 stuer med 11 børn på hver, og mange af dem er ADHD, og de har alle sammen deres udfordringer, men vi har maks 10 børn. Jeg begyndte faktisk for 3 år siden at implementere det her med at have stilletid, og hvor man kommer ned og mediterer alle børnene ned på gulvet og lægge. Jeg fik så mange tæsk for det, fordi tiden, og vi skal ud på legepladsen, og det kan jeg godt sige der, og bla bla bla. Men jeg holdt fast, og i dag, efter 3 år, der gør samtlige stuer det. Der er de nede og lægge alle børnene, man nede, og jeg lægger hånden på dem, og vi hører noget af det der musik, man nu engang kan høre, eller høre en historie. Og vi har jo meget bedre børn ude på legepladsen, fordi alle kommer i ro, og alle får de den her. Altså, men hvor fik jeg mange tæsk, fordi det kunne man da ikke, og hun er da mærkelig hende der. Altså. Ja, det mærkelige ved det danske samfund, og måske gælder det mange samfund i virkeligheden, men mest i Vesten, det er, at hvis vi bliver forstyrret i vores tro på, at vi har verdens bedste samfund, så bliver vi følelsesmæssigt påvirket af det. Hvis det nu skulle være forkert, det narrativ, vi har fået, eller bare skulle diskuteres, som måske kan man sige det, måske kan man sige det, har I lagt mærke til, at folk bliver simpelthen følelsesmæssigt påvirket af det. Ja. De vil ikke acceptere det, og bliver først rasende, og så virkelig ked af det. Men der er jo flere og flere, der vågner op og siger, at vores samfund i dag er primært USA, og den ubalance, der ligger i USA, har vi på så mange måder overtaget, at vi ikke engang tænker over det mere. Det er min personlige mening. Men uanset om det hedder USA eller et andet land, så er det ikke sundt at bevæge beslutningen så langt væk fra den enkelte borger. Det er bare ikke sundt. Mennesket er meget, meget sådan, improviserende og skal have lov til at være det. Jeg vil gerne lige sende de her rundt, så kan I lige tage en hver og sende dem tilbage til mig. Så ved jeg, at I har fået de oplysninger, jeg gerne vil give jer omkring. Lige præcis det. Nå, et andet princip. Skal vi se, hvor meget tid vi har tilbage i kvarters tid. Et andet princip, som er meget vigtigt for sensorisk træning, det er, at vi prioriterer følelserne meget højt. Og det betyder, at en følelsesmæssig indskydelse, vi snakker ikke engang om sådan store følelser som sorg og tristhed og sådan noget, men bare en følelsesmæssig indskydelse, det vil sige den, der sådan siger, måske den her vej. Der er noget, der bevæger sig. Hvad er det? Det er den her vej. Fordi det er en indskydelse ved en retning. Ikke? Det træner vi op til at følge. Så lige så snart vi har den her indskydelse, så får den en lyd. Og den kommer ned i kroppen og får en bevægelse. Så hvis vi nu tænker på følelse som elektromagnetisk vibration, det kan vi godt tillade os at sige her i dette forum, ikke? Men det er det jo. Ja, det er det, men der er mange ting, der er, som de er, uden man kan tillade sig at sige det. Så hvad gør vi med den følelse normalt? Vi sidder med den, og bliver den stor, så krummer vi os sammen og skal have hjælp til at håndtere den, ikke? Men hvad hvis den i stedet for får en lyd med det samme? Det vil den jo få hos et dyr. Der findes ingen dyr, der kommer med en lyd, som ikke kommer fra en følelsesmæssig indskydelse. De laver ikke sangøvelser, og de skal ikke recitere katekismus. Der er direkte forbindelse hos et dyr fra følelsen til lyden og til bevægelsen. Men hvis vi nu skal gøre det til en helhed, så kan man sige, at den lyd, det er jo også en bølge, det er en trykbølge, den anden slags bølge. Den skal tilføjes den følelsesmæssige bølge, sådan så at det vi, hvis jeg nu står og taler her og bare taler helt mekanisk og siger fakta, så bliver I hurtigt trætte af at høre på mig. Men hvis jeg kan lægge min egen følelse og min egen indskydelse, min egen person ind i ordene, så de synger lidt, eller slet ikke har ord, men bare har lyde, så kommunikerer jeg mine følelser, som jeg ellers ikke ville kommunikere. Ikke ret godt i hvert fald. Så er det bare sådan svingning til svingning. Ikke? Her kommer den direkte, transporterer sig gennem trykbølgen ind til jeres trommehinde, og så bliver den opfattet som følelsen. Det er det, der er ret interessant, og det er også det, der sker med stor musik. Ikke? Man får sidder en eller anden op på scenen, og så transporterer lydbølgen,
som bare er et fysisk neutralt fænomen, det transporterer den elektromagnetiske bølge ned, og så bliver vi ramt i kroppen. Det samme sker, hvis man er trænet i det, så samme sker i kroppen, at det er den kroppens vibration, fordi kroppen har jo en vibration, altså der er molekylestruktur, der er hjertet, der slår, der er lungerne osv., der er allerede bevægelse i kroppen, men bliver det tilføjet, den følelsesmæssige bevægelse, så jeg kropsligt bevæger mig i henhold til, hvad jeg føler, så er det ikke kaptajn Jespersen eller Pilates eller noget andet, så er det mig. Det er min lyd, det er min bevægelse. Det er det samme, vi ser hos dyr, ikke? For ikke dyr til at lave irrationelle bevægelser, medmindre de er sådan nogle cirkusdyr. Alle dyr kan jo godt lide at lege, så man kan godt få dyr til at gøre ting, uden at det sådan generer dem så meget. Men så har man også trukket dem ud af deres natur, som har gjort dem til halvt mennesker, ikke? Der var nogle delfiner, man havde sat fri fra et eller andet akvarium i San Diego eller sådan noget. Som kunne lave den der, hvor de stiller sig op på halen. Har I ikke set det? Jo. Det kan delfiner i naturen ikke, men de havde så lært det til deres delfinkolleger. Så var det pludselig en hel flokke, der gjorde det der. Det var meget skægt, ikke? Og uskadeligt. Men ellers kan man sige, hvis man træner en hest for meget til at gøre det, vi vil have, så mister den sin evne til at gøre det, den skal, som er at være hest. Så man kan sige, at sensorisk træning gør det modsatte. Der siger man, du skal ikke være mig, du skal være dig. Jeg skal ikke lære dig noget, men jeg skal lære dig at lære af dig selv. Så jeg plejer at sige, at jeg sætter et rør fra jeres egen mund til jeres egen øre. Så sensorisk træning gør, at I kan høre jer selv, fordi I træner jeres sanser. Så I er til stede i nuet, I er til stede i jeres krop, og I er til stede i jeres stemme. Det vil sige, alt det I kan kommunikere med, bliver I til stede i. I bliver autentiske, og på den måde, så bliver I jeres bedste. Vi kan jo ikke ændre ved, at I er jeres jeg. Og det jeg, I har, vil I sikkert føle begrænset på alle mulige måder. Og tænke, hvis bare jeg var det, hvis bare jeg var det, hvis bare jeg var det. Ja, men hvad med bare at sige, at nu bliver jeg det bedste udgave? Fordi jeg kan hele tiden høre, hvor jeg skal hen. Jeg kan hele tiden høre, hvad jeg skal gøre. Jeg kan hele tiden mærke, hvis der er noget, jeg skal gøre på en anden måde. Og så går det altså ikke ret lang tid, før man også ændrer kroppen. Man ændrer sig simpelthen, fordi tingene falder på plads og klikker, og man får andre vaner, man får opsøge andre mennesker, man spiser på en anden måde, man sover på en anden måde. Fordi man hele tiden er til stede i nuet, som jo så også er en meget vigtig ingrediens. Jeg plejer at kalde det nuets intelligens, det vil sige, når jeg skal holde foredrag for eksempel, så forbereder jeg mig ikke, fordi jeg ved, at det bliver det dårligere af. Jeg kan godt skrive nogle stikord, som jeg gerne vil have med, og dem bruger jeg som regel ikke. Men så har jeg altså, okay, så falder jeg lidt sådan, ja, det kunne man gøre. Og så gør jeg noget andet. Men hovedsagen er, at jeg lader nuet afgøre det. Hvad er så nuet? Ja, nuet er jo mødet mellem os. Det er jo ikke mit nu. Det er det fælles nu. Jeg har ikke noget, jeg skal med det her foredrag, andet end selvfølgelig alle sammen skal melde jer til mit kursus, så jeg kan blive lidt mere. Men jeg har ikke noget, jeg skal ellers med jer. Så det, der er interessant for mig, det er, hvad skal vi med hinanden? Okay? Og det er også det, vandmandens tidsalder handler om. Jeg blev meget tidlig, for jeg var i sådan lidt maskot i det der New Age-bevægelse, der startede, da jeg var 17 år, så var jeg meget i de der, der var de alle sammen ældre. Så jeg fik lov at komme med ind i alting, og de synes det var lidt sjovt, at jeg var med. Men dengang følte man sig frem på alle mulige forskellige måder, ikke? Og der var flere klærvarianter, der sådan, jeg ved sgu ikke, hvor meget de egentlig kunne, men det var begyndt at komme frem, og de sagde, uafhængigt af hinanden, det er utroligt så purpur, du er. Du bærer af vandmandens tidsalder. Jeg anede jo ikke, hvad noget af det var, men det prøvede jeg så at sætte mig ind af, og jeg tænkte, okay, men det kan jeg kan godt lide den tanke, at vandmandens tidsalders principper, dem er jeg bærer af. Og det vil sige, det er jo netop fællesskab og kommunikation og leg. Og hvorfor kommer vandmandens tidsalder så vælten ind over os nu, 200 år, 250 år før den skulle komme. Kan I gætte det? Men der er jo brug for det. Ja, der er brug for det, men det er ikke nok til at ændre en astrologisk tidsalder.
at vi er klar til det. Og ja, hvorfor er vi klar? Der er nemlig en grund, tror jeg. En meget simpel grund. En, som I nok ikke har tænkt på. Internettet. For første gang nogensinde kan vi kommunikere i real time over hele jorden. Og fordi vandmandens tidsalder først og fremmest er kommunikation og fællesskab, så har den ikke kun startet, før internettet blev opfundet, og den til gengæld startede med et hop, da internettet kom frem. Og så ser vi selvfølgelig alle mulige problemer med det der internet. Ligesom man har haft, dengang vi for en million år siden, der lærte vi at bruge ild, ikke? Og der er jo sikkert nogen, der, åh, hvad var det for noget der? Jeg brændte mig på, og jeg kom til at brænde en skov ned. Og, altså alle mulige problemer, ikke? Ligesom der er problemer med Gud, er problemer med internettet nu. Ikke desto mindre, vi kan ikke løse de problemer, eller jeg vil ikke engang kalde det problemer. Vi kan ikke komme derhen, hvor vi gerne vil nu, uden at vi alle sammen arbejder sammen, fordi vi er nødt til at forstå den her enhed. Og så forstå, at alle mennesker er samme bevidsthed. Og I kan se, hvordan de der krampetrækninger fra den gamle tid prøver at fastholde, at der er nogen, der er onde, der er nogen, der er anderledes, der er, og så videre. Det er jo alt sammen til grin. På en eller anden måde synes jeg også, at hele den her woke-bevægelse er til grin, fordi den prøver at sige, hvor er vi dog åbne, hvor er vi dog rummelige. Men lige lader det slet ikke nogen big deal. Det kan bare være det, du er. Bare gør, som du vil. Who cares? Jeg gider ikke bare blandes ind i det. Så jo mere vi gør noget ud af, at jamen, jeg kan godt tale med sorte, og jeg forstår også godt jøder og så videre, jo mere vi gør noget ud af det, desto mere latterligt bliver det. For det er slet ikke det, der er vigtigt. Skulle det gøre en forskel, om en eller anden person er lesbisk eller er trans eller et eller andet? Skulle det gøre nogen forskel? Hvis personen er et ordentligt menneske, og vi kan kommunikere. Hvis personen ikke er et ordentligt menneske, så hjælper det sgu da ikke at være trans. Det gør det ikke bedre. Så jeg synes, det er lidt ærgerligt, og jeg synes, det er lidt irriterende, at vi leger rummelige, og i virkeligheden er det krampetrækninger, der prøver at holde den gamle verden sammen, og prøver at få os til at kalde folk onde, der er mag til os. Dybest set mag til os, bortset fra, at vi har generet dem så meget, at de er blevet sure. Så problemet er jo faktisk med sansetræning, er, at hvis man træner sanserne op, så begynder man også at interessere sig for politik. Og det tænker folk, hvad fanden har det med hinanden at gøre, ikke? Og det er måske også lidt irriterende, men man ser jo mønstre. Man ser meget store mønstre, og hvordan vi har behandlet evolutionens mønstre. Vi har trukket os ud af evolutionen. Vi har fået en kastearm. Hvor fanden har vi fået den fra? Ingen aber kan kaste. Så kan vi kaste sten på løverne, lige når de har nedlagt i bytte, og så kan vi spise organerne, hvor alle næringsstofferne sidder. Så udvikler vi vores hjerne til det tredobbelte. Så lærer vi at bruge ild, så lærer vi at blive hyrder, så lærer vi landbrug, så lærer vi detaljlegeringer. Så lærer vi at bygge 4 etager. Giver ingen mening, vel? Så hver gang vi trækker os ud af evolutionen, så får vi et forspring, men vi kommer også til at ødelægge den harmoni, der eksisterede før. Nu kan vi slå alle de dyr ihjel, vi vil. Der er ingen trussel. Truslen er os. Men jeg sidder bare og tænker på, jeg ønsker virkelig på verden, at en dag, at mennesket forstår, at dybest set er vi jo bare et dyr. Jamen altså, er det? Er vi bare et dyr? Ja, altså bare et dyr. Men vi tilhører dyrene. Vi og tilhører... Og det limbiske system og kulturhjernen tager oftest over, ikke? I stedet for, at vi lever i harmoni med hinanden. Ja, det er det, der er lidt forvirrende, at vi... kropsligt og biologisk hører til dyret, men vores sind og vores ånd hører slet ikke til på jorden. Ja. Og derfor så er der mange, der tænker, at det måske er en gensplejsning, der har gjort, at vi har trukket os ud af evolutionen for så mange år siden, som vi har gjort det. Altså nogle aliens, der har ligesom blandet sig selv ind i os, ikke? Det er der masser af teorier om, det har jeg slet ikke tid til at komme ind på nu. Men hovedsagen er, at vi er nødt til at vende tilbage til noget, det du siger, det er vi nødt til at vende tilbage til naturen, men ikke den ydre natur, fordi den er væk. Sorry. Den har vi smadret. Vi kan gå ud i parken, når vi gerne vil opleve naturens harmoni, eller ud i altankassen. Så vi skal finde den indre natur, for den er der stadig. Vi har stadig kontakten til fællesskabet og til fortiden, gennem den fjerde dimension, hvor alle mennesker til alle tider er kommet fra. Vi har stadig adgang til forståelsen af harmonien. Det gælder jo også naturens harmoni. Og vi har stadig mulighed for at lave noget fuldstændig nyt, som her.
Hvis det bygger på rigtige principper, så gør det ikke noget, vi aldrig har set før. Der er mange, der tror, at de har fundet på noget, som er fuldkommen rigtigt. Fordi det ikke er følt, men kun tænkt. Ikke? Altså, jeg tog ved på, at nazismen så ud til at være det helt rigtige, da den blev tænkt første gang. Ikke? Men den blev ikke følt. For var den blevet følt, så havde der været nogle ting, der havde censureret sig selv væk. Ikke? Altså i virkeligheden, så kan jeg godt lide det kinesiske system. Hvis vi nu har kroppen her. Jeg har jo baggrund i kung fu. Jeg har lavet martial arts i snart 60 år. Nej, 50 år. Og de bruger kun tre energicenter. De bruger flere. Men de har tre hovedenergicenter. Vi har det her oppe i det tredje øje. Der hedder den øverste dantian, så har vi brystbenet, det er den mellemste dantian, og her har vi det under navlen, der hedder den nederste dantian. Det er nogen kalder hara-chakret, ikke? Fordi det er fra japansk, hara betyder bare mave, så det er ikke så, det siger ikke så meget. Men så derfor kalder jeg den nederste dantian, den mellemste dantian og den øverste dantian. Den kalder jeg, de tre kalder jeg far, mor og barn. Fordi far, det er intention, det er ånd. Mor, det er i kinesisk version, det er passion. Men det er også krop. Det er gestalt. Og barnet er det, vi sender ud i verden. Så det svarer til det, vi gør i livet, når vi får børn. Vi forbinder. Vi forbinder det metafysiske fra tanken med det fysiske fra jorden. Jorden er kvindelig energi. Og så laver vi et barn. Og det er barnet, vi kan træne. Vi forældrene, vi er for gamle. Vi kan ikke lære noget nyt. Barnet træner vi op. Det er derfor, at al energitræning foregår her i Kina. Mm. Og jeg har spurgt mange kineser, hvorfor træner vi ikke de andre dantian? Så er de sådan helt, det kan man jo ikke. Der er ikke plads. Der sidder for meget omkring. Kan man ikke det hernede? Det kan udvikle sig. Derfor tænker jeg, jamen, det er jo barnet det her, ikke? Så det er det, vi kan sende ud i verden, men det er nødt til at starte her. Det starter med en intention. Vi kan lige prøve at gøre det. Skal vi ikke prøve at gøre det? Hvad er der tilbage af tid? Et minut eller sådan noget. Vi kan rigtig se det. Ja, to minutter. Ja. Så lad os lige prøve at gøre det. Skal vi også stå? Ja, jeg står bare. Det er fint. Vi kan også sidde, hvis vi vil. Se, hvis I nu forestiller jer, at der kommer den her indskydelse, ikke? Og når det bliver til en intention, så er det jo igen noget, der har en retning. Ikke? Det er ligesom, så bliver det til en skydelse. Prøv at trække den intention ud af hovedet, ligesom når Dumbledore trækker sådan en tanke ud med tryllestaven. Ikke? Prøv at lave det rent fysisk. Er I forestillet, at her kommer der en intention, noget I gerne vil, det kan også være et ønske. Og så trækker I det ud, det er stadig kun op. Det vil sige, det er fuldstændig metafysisk. Når det er formet, så I synes, nu har I da nu den idé færdig. Så tager jeg og putter den ind i hjertet. Og det må godt være et stort øjeblik, ligesom når mand og kvinde møder hinanden. Wow, det er stort. Nu kommer der noget ud af det her. Det er lagt ind i hjertet. Så får det forbundet sig til den tredje dimension og til jorden. Og så lader det lige så stille og langsomt synke ned til maven. Fordi hernede, der manifesterer I det. Det vil sige, fra at være et ønske, som I behandler indvendigt. Ah, det kunne også være dejligt at have en stor bil eller noget andet. Så hernede, bum, der står bilen i jeres indkørsel. Prøv at tage den ud foran her og betragte. Her har vi skabt den svære vej fra ånd gennem sind til krop. Løft den op, og den laver en ny verden i tredje dimension. Ikke? Tag en dyb indånding og en lydelig udånding. Så det er det princip, som jeg så gerne ville bare sætte ned igen. Det er det princip, jeg så gerne ville sende ud i verden. Ikke nødvendigvis med den her øvelse, men bare det, vi vil sige. Men nu skal det kraftedme ud i verden og blive til noget. Nu gider vi ikke vente mere. Vi gider ikke fedte rundt i de der gamle mønstre mere. Nu vil vi bare lave det. Gå bare ud og lave det. Alene? Nej. Laver det sammen. Ja. Det blev de sidste ord, nu kommer den store mester og smider os ud. Prøv at høre, jeg kunne jo vise jer alt muligt mærkeligt her, ikke? Vil I ikke være søde og skrive til mig eller ringe til mig, hvis I har nogle spørgsmål?
22 39 05 30, og min mail er nem, den hedder mso@mso.dk, og jeg vil altid gerne hjælpe jer videre i de her principper. Det kan ikke være hos mig, men indtil videre er jeg vist den eneste, der laver det lige sådan her. Og næste gang, man kan hoppe på, er i september, så der er god tid til at tænke sig om. Og så har jeg nogle bøger med. I dagens anledning koster de 100 kroner stykket, ellers koster de 150. Så hvis der er nogen, der vil sende en med hjem med en lille signatur, så kan det også lade sig gøre. Men det gør vi udenfor, for ikke at tage for meget. Er det 0,35? Ja. Tak. Er der et afsluttende spørgsmål? Det har været super fedt. Ja. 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 Dejligt at møde jer. Og så slutter vi lige den her lyd, så I kan gå i den form. Ja. Jeg har faktisk forstået, jeg tager lige et par ekstra. Er der andre, der vil have ekstra brosyrerne? Ja. Vi tager bare... Ja, vi tager det. Lad os fortsætte diskussionen uden for at forbinde sig. Bliver vi fysisk smidt ud? Nej, jeg er ikke korpulent. Det var det sådan, tak. Så ja, jeg ved, hvad den er. Det er svært. Er det en bestemt bil, du tænker? Nej, det er en bil. Nå, ja. Karate-kit, rigtigt. Ja. Det er en ældre sag. Eller der er jo to, men den gamle er fra min ungdom. Det er en moden film. Ja. Der er ingen nogen, der kan huske.